5 målmænd er Van Gaal indtil videre op på i Manchester United, og Mikkel, kommer vi til at se endnu flere målmænd i den her sæson? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, de kommer til at skille sig af med nogle af dem. Det kan også være, at De Gea kommer til at ske allerede nu. Nu var det sidste nye, jeg læste. Jeg godt nok, at Real Madrid havde tilbudt De Gea. Her var det 100 millioner for at blive i United i et år, fordi så kan de næste år få ham rigtig billigt. På den måde, de får ham gratis, og så har de sparet en masse penge, fordi de selv synes, de måske er okay besat på posten i et år nu. Så det er jo noget af en forsikring at få for De Gea for at sidde lidt på bænken. Men nej, altså. Nogle af dem er jo selvforskyldt, Van Gaal. Han er blevet uvenner med Valdes, Victor Valdes, som han ikke mente ville spille reserveholdskampe. Lindegaard sidder og bare hæver penge. Det er jo fint for ham. Det kan jeg også godt forstå på den måde. Han tjener 3 gange så meget, som han vil tjene alle andre steder. Han skal ikke lave noget som helst af fri weekend hver weekend. Og det er jo egentlig okay i hans alder, hvis han ikke har nogen ambitioner. Johnston er en ung målmand, som bliver lejet ud højst sandsynligt. Og så har de Romero, som er Van Gaals gamle ven for det AC, tror jeg, han stod under ham. Og som gjorde det ganske udmærket. Men han er ikke en decideret første målmand, vil jeg sige. Der har været rygter omkring Sillesen, de vil hente ham ind fra Ajax. Jeg ved ikke, hvor god han er. Jeg synes ikke, han er specielt god. Han er bedre med fødderne, end han er med hænderne. Det er selvfølgelig også en kvalitet i sig selv, hvis man er Van Gaal målmand. Men ellers, nej, jeg tror ikke, de kommer til at hente flere målmænd. Tror du virkelig, at Sillesen er blevet god venner med Van Gaal igen, efter han hævde ham ud før den der strafsparkskonkurrence? Ja, det viser også det, hvor meget han tror på ham, ikke? Jeg har virkelig stor tillid til ham. Altså, den der Daily Mail-artikel, der har jeg nemlig også læst. 17 millioner euro stod der i, at altså, for at sidde på bænken, for at sidde din kontrakt ud, hvis det skulle være rigtigt. Det vil ikke undre mig i den her verden, hvor de her pengebeløb gør det fuldstændig perverst. Altså 5 målmænd, 2-3 klassekeeper, der bare sidder på bænken weekend efter weekend og scorer kassen. Altså, det her, for mig er det her den der situation, der opstår, når enorme egoer, grådige agenter og alt for mange penge, de bliver rystet sammen i en cocktail. Og du så har, altså, andre steder ville en træner måske sige, okay, det er så okay, at du ikke vil spille den der reservekamp, for du plejede jo at være første målmand nede i Barcelona. Det gør man bare ikke ved jerntulipanen, fordi det kan spillerne nede i München, det kan de også tale med om. Alle de spillere, der har tjent under Van Gaal, de ved, hvis du pisser ham af, så bliver det dig, der kommer til at betale prisen for det. Og jeg tror faktisk ikke, at Victor Valdes her, han har gjort regning uden vært. Jeg tror ikke, han havde regnet med, at straffen ville komme så prompte. Og at De Gea bare bliver, jamen altså, hvis du ikke vil spille, så ryger du bare på bænken, og så henter jeg bare en anden keeper ind. Hvorfor det? Fordi jeg kan. Altså det her, det er jo spørgsmål om magtkamp. Hvem er det, der bestemmer i klubben? Og jeg tror ikke, at der er nogen som helst tvivl om, hvem det er, der bestemmer op i Manchester United. Nej, men man kan også bare se forskellen til Pellegrini i naboklubben. Altså hvis Aguero han er skadet et stykke tid, så skal han altså ikke spille en eller anden kamp foran 1000 tilskuere på anden holdet, udviklingsholdet. Der kommer han jo bare med igen. Så kan det være, at de arrangerer en intern kamp inde på træningsanlægget, og så er han med igen. Men der behandler Van Gaal, det må man bare sige, han behandler alle ens. Altså også nogle af de andre stjernespillere, som kommer tilbage efter skader, eller som ikke rigtig spiller. De skal spille for reserverne. Falcao i sidste sæson, jeg ved ikke, hvor meget de betalte, 20 millioner pund, tror jeg, for at have ham på lån. Og han skal bare spille, hvis han er. Jeg synes egentlig, det er en sympatisk måde, fordi hvorfor skal de bare sidde, og hvorfor skal de være for store til at spille reservekampe? Hvad hedder han? Van Persie er jo et andet eksempel. Altså, alle troede, han ville blive Van Gaals bedste ven og anfører for United, og han ville blive vigtigste mand og Van Gaals forlængede arm i omklædningsrummet. Efter et år, jamen, der er Van Persie sendt afsted. Han var ikke god nok, så Van Gaal, han er iskold, og han skærer bare igennem. Han ser, hvem der bidrager med noget, hvem der ikke bidrager med noget. Han behandler alle stort set ens. Og der har han måske, det kan man sige, det er en fordel nogle gange, og også nogle gange en ulempe, fordi at der kommer rigtig mange gnidninger i en trup. Ja, og det er også, altså det var også det, man så i München. Da han kommer ind i første sæson, så får han sat skik på det. Han henter også den her Thomas Müller op fra holdet. En Müller, som Van Gaal efter sigende skal have budt 85 millioner euro for, og så har fået besked på det nu. Nej, ham får du ikke. Han er unverkøjflig. Desuden har du allerede lige fået Basti, så det er der ikke noget, der hedder. Det er Van Gaals anden sæson, hvor det er, når det er ham, der har fået sat skik på holdet, og spillerne spiller for ham, så kommer resultaterne også. Det er også derfor, jeg regner med faktisk en minimum top 4 placering til United, og muligvis også en pokal af en eller anden slags til dem i den her sæson. Men netop alle de gnidninger, som Mikkel taler om, de vil så for alvor slå igennem i en tredje sæson, og på et eller andet tidspunkt vil det bryde ud i lys lue, og lurer mig, om ikke Van Gaal han gør, som han har gjort så mange gange før, ikke bare lægger sig ud med spillerne, men også lægger sig ud med de stærke mænd i bestyrelsen. Og hvis hakkeorden er sådan, at det er Van Gaal, der bestemmer over holdet, så har han meget svært ved at acceptere, at der er også nogen, der bestemmer over ham. Så kan han gå på pension, ikke? Det er det, han siger, han altid snakker om, som sin kone og nyde livet. Der er et hus, eller det er i Portugal, tror jeg. Så
Hvem ved, om det er i år eller næste år, eller om 2 år, han ender der? Ja, hans hus ligger lige ved siden af Komans, åbenbart. Eller åbenbart lige før Komans, fordi så har Koman ikke nogen havudsigt. Sådan er Van Gaal også. Har han bygget det større? Ego ud igen. Ja, godt så. Men altså, hård, men retfærdig mandskabspleje. Vi må se, om det på sigt kan få mesterskabet hjem til Manchester United.